Halløj og velkommen tilbage. I dag der spiller vi Fortnite, ligesom vi altid gør, fordi jeg spiller ikke andet end Fortnite, fordi så kedelig er jeg. Jeg håber, I har haft en god nytårsaften, og I kom godt ind i det nye år. I den her episode, der spiller vi bare helt normalt squads. Vi spillede lige et enkelt game af det der game mode, der hedder One Shot først. Men, altså, det er ligesom det der sniper duels bare værre, fordi man kan ikke overleve noget skud overhovedet. Så det er sådan meget tilfældigt, hvem man ender med at vinde. Så det var ikke så sjovt. Vi prøvede det en gang. Men ellers så blev det bare normalt squads. Med mig og Bimse og Sagi og Isko. Men ja, nu er episoden. Og så skal jeg også lige huske at sige, som jeg altid lige skal huske at sige, at I kan bruge support og creator-koden Kønne her i itemshoppen. Det kunne for eksempel være nytårsforsæt. Det har jeg sagt det en gang før, men det kan jo stadig godt være nytårsforsæt. Så gør endelig det, hvis I ikke står nogen. Og I skal også huske, at hver 14. dag, der også som I har en anden creator til support, så hver 14. dag, der resetter den, så skal I ind og skrive en ny. Jeg ved ikke lige præcis, hvornår det er, men det er altid hver 14. dag. Så hvis I ved, næste gang kan gøre det, så går det 14. dage, så skal I gøre det igen. Yes. Men nu er videoen. Hvad skal vi i dag? Vi skal søge kister. Ja, og vi skal spille One Shot. Wait, what? Et nyt game mode, One Shot. Man har 50 HP, og der er kun bandager. 50 HP, det er max HP. Der er kun sniper, så alle er One Shot. Okay. Bliver man insta-firstet? Ingen idé, vi har ikke prøvet det. Okay. Det håber jeg ikke. Jeg fik også en. Ej, det er det altså ikke mit game mode, kan jeg være. Nej, det er heller ikke lige... Ej. Oh no. Hold da chef, så har der bare højde på. Og skød dem derfra. Jeg er ikke ved lille hus. Lige løb derind. Lille hus? Ja. Holy, der er en oppe bagved mig. Åh, jeg er kommet ind til det der. Åh, hvor er han henne? Åh, der. Lige over. Sted. Lige på. Oh, vi fik en af dem. Det er godt. Hvor er du ham af? Er der? Der er to her for mig. Dang it. To tilbage. Ej, nej, nej. Nice. Nej! Nej! Kom igen. Ej, det er lidt tilfældigt, det game mode, men bare. Det er bare noget helt normalt. Yes. Det er også lidt bedre. Nok. Lige i skallen. Og det er ham, nej det var det. I skater på mig. What? Nej, Leo. Ja. Han er nede. Ramt 50 skjold. To tube på mig. Wow. Jeg havde løbet tør for det af, og skulle jeg have 0. Ja. 37 på det. En nok. En nok. Jeg er død også. Og der er loot her. En nok her. Nok. Der er en til. Der er en til mega low. Han prøver at være han locked. Nice. Bare helt op. Du ramte med dit fly, da det stank. Han er nok. Ja, han er nok for mig. Ja, jeg går lige af. Vejen, vil jeg sige. Ja, jeg har lyst til. Kan du lige flytte dig? Ja, der kommer op. Sted. Isko! Det er godt nok hen, Isko. De andre steder nede ved løbet. Kom her. Zipline. Han ramte 50 på ziplinen. Hvor mange kommer? Han er på os nu. Åh. Ja, det er
ikke nok. En oppe, skud. En hopper ned. En mand op. To nok. Prøv at komme over dig. Ramt 70, skjold. Oh my god, han one-shot mig. Snakker om, han ramt 70, skjold. 77. Nice. Jeg kommer op med en 70 skjold. Ja, jeg kommer. Jeg havde helt pege op med en hvad hedder sådan en? Hvor? Hvor? Du kunne snipe for 200 meter, men hvor fanden var det fra? Han har en bombe. Der er en boomblaster, der er på. Det er mig. Nej. Wow. Han har lagt 60 fulde. Og han er fedt. Han nørder ham her. Der bør vi lige gøre noget sjovt med ham så. Gå på ham. Men han vil med at bygge. Jamen han står og hiver der. Rød. Nej. Det er jeg overladet. Åh, der følger han ned. Han... Åh oh, nej, det var ikke godt. Er jeg ved? Alting under kontrol. Det er godt nok, jeg lige har de der 6 HP, hva'? Oh. En ramt 150, skjort. Oh, kan vi ind på snipet, ikke? Ja, det er hvor fanden er det for? Yes. Nej, what? Isoen. Ja, jeg håber, at Vince dør først. Det er du også lave på, Glenn. Nej, det er bare sådan en generel ting, jeg bare håber på. Bimse, han har faktisk ikke været toxic i 2019. Har han ikke det? Det er hans... Så har jeg slet ikke set min video sidst, jeg lavede. Hvor han bare... Jeg har ikke noget som helst. Nå, det går for fan. Han, gav bamsom til folk, når han nakkede dem. I stedet for luserdans. Så var sådan en lille bams emote, han lige fik kaldt dem. Undskyld. Hvad har I spillet? Er der andre stykker, der slår ved ham? Nope. Slet ikke toxic, det? Det har vi ikke prøvet nu. Jeg spillede det med Noof, der var der ingenting over. Altså, der er to på mig herovre, det er lidt. Vind dog bare. Ja, der er ikke noget liv, lige her. Og medkit, kan jeg bruge det? Ja, vi er ret langt væk fra dig. Men der er sted. Snowball. Åh, 2-2. Så er det mig, der kommer og failer lige med det. Vi er enige om, at spifferen så... wow. Ej, Bims er ikke toxic. Kunne aldrig finde på. Det er noget at være toxic, at gøre det. Kan du komme nu? Nej! Det skal lige være klippet, 3 ud af 3. Okay, så er der pyramider på. Nej! Jeg skal... Kom, dude. Vi står begge med en pick, ikke sammen? Ah, nej, jeg rammer ikke. Nej, jeg rammer for tidligt. Nej. I begyndte at skyde ikke engang tæt på der. I begyndte at skyde en gang. Jeg har skudt en gang, men jeg blokkede ham ordentligt af, så det kunne skyde. Jeg skød et skud på en rampe, så jeg havde liv. I begyndte at skyde. Jeg tænkte, jeg skulle bare hoppe nu. Der er to fly i luften, der cirkulerer omkring os. Ja. Yeah. Og en quad crasher. De undrer os nok over, at vi ikke er gået ind i zonen. Åh, oh, for satan, han hopper u. Han har den nye glider. Kæft en discofest, mate. Do. Det ramte sig gengæld ingenting af den. Åh, fuck. Har 100. Nok. Først og vagt, så kunne tage en stik. Åh, oh, shit. Hvor er det fra? Ja, lad os se. Han er død. Kom igen, min ven. Ja, det er baby, jeg kommer. Nu. En der ramper op mod mig. På en ramp, hvis jeg kan skyde ud. Han ramte 70, gør. Ja, han er nok. Jeg bliver laseret. Ja, jeg prøver at finde ud af hvor. Nede i Brigtorn eller noget. I der står der en. Ja. Der er en, der er laseret eller noget. Nede helt nede hvid. Er han oppe? Ja. Ja. Han er død. Lige over mig. Yes. En ramte 70, gør. Og selvom de booster, så bare kæst og blaster der noget. En nok. Der er en med en running on. Hvor er han der? Hvor er han der? De er nede for at kæst og blaster. 2 mand. 4, 3 mand.
En er low, en er mørk. Nice. De sidste er mere dog. Perfekt, man. Nice. Sidste 3 havde 1 HP. Det var bare 3 skridt. Ja, jeg laser bare det sådan ned for 100-100 til ingenting. Bam, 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 bam. Tak, round 2. Ja, men jeg har en portal rift, men vi kan godt round 2. Nej. Okay, fed round 2. Godt lavet, Bimse. Hvorfor satte den ikke sådan, der var jeg? Du er spændende, og jeg er større forhold, mens jeg med. Jeg dør ikke. Jeg har den her. Joink, mate. Jeg har den også. Hop, det påflyder jo for helvede. Ja, sådan der. Da-da-da. Så kan de ikke bygge. Hvad vil de gøre, mate? What the fuck? De skal bare flyve direkte ind i dem. Hvad vil de gøre? De er bare klar med jobs. Det skal man kunne. Ind i portefortet. Ja, det er foran. Det er rigtig unlucky. Ja, det er. Han er ramt på 20 skjold. Han er knocked. Fuck! Han ramte ikke. Wow. Baby Bessimor. Baby, what? Baby, han ryger af hele tiden på min. Hater. Det er for, at de nemmere, det er svære at ramme mig. Nå. Det er sådan en taktik, jeg bruger. Ja, okay. Jeg ved, at det er, som du prøver at komme op. Okay, endelig var jeg med. Nok op, så nok. Der kommer et andet hold. Nok op, så er død. Nice. Åh, for to skaller. Nej! To andre over 100 herinde. Nej. Han har et hold, der kommer med herinde også. Jeg kommer lige rundt, jeg var ikke hjemme. Løber oppe nu. Og en løber på vejen på noget. Han er løb. Han er på vej, han er løb. En nok. En mere løb. Han pumper med hende efter vej. Nok er to. Nok er tre. Kommer op på dig. Fuck, jeg har løbet. Jeg har nummer 31 ved. Gør. Jeg blev lige snipet. Godt dog. No way, han har overlevet det der. Mop, havde han minis eller noget? Nej. Nej. Jeg har han tre, jeg skal tage. Der er tre. Fucking low. Oh, fuck. En ligge low, det er så også. Ja. Det er helt rigtig fint. Der var et sæt. De er på blå, så der er vi snipet. Ja, lige nu. Han er nok. Åh, lå. Det er et rigt. Nok, fordi han fortryder at snipe efter os sammen der. Er et airdrop over syd. Yeah. What? Jeg fik den der bug med, kan du tage på min glider. Okay, well. Så det er rip. Det hørte du bare. Ja. 217. Der er ikke han hjælp på dig. Åh, det er... That's a lot of minus right there. Ja, nu er vi... En skybase, der bliver lavet der. Ja. Det er fandme irriterende. Jeg troede, det var fikset. Jeg har ikke oplevet det længe. Hvad regner du med? Jeg ved det ikke. Det er så svårt, man. Ja. Okay. Det er noget for dig, Jesper. Han er ramt for endet liv. Nok. Lande lige på den anden side og forsøge at sende noget tiltet. Ja, jeg siger. Skal jeg poppe et porter for? Han løg lige ind til ham. Er vi ready, boys? Kommer der, der er der også. Okay, jeg røg ikke mere op. Okay. Selvfølgelig rigtig uheldigt.
En nok. Er de tre hernede eller sådan noget? En nok, det ved. Ja, man skal ikke gå under det der portfortis, så ved jeg ikke, hvad der foregår der. Jeg blev stærkt. Jeg kan så fortælle dig, at der står en mess. 274 meter, okay. Holy shit. Åh, for fanden, det er forskellige hold, okay. Åh, der er blevet snipet. Okay. Det er skudt med på huset. Ja. Hvor skal den der bunde ud? Dang it. Ja, de sidste er lidt greasy. De er på vej. Åh, det er lidt gode, ikke gode længere. Dang it. Damn. Er det den her vej? Vi rammer. Er der også spawn? Det er min, der er med grenade. En nok. Kom ud. Jeg tager skjold. Hvad? Ja. Apps løb lidt ud. Det er selvfølgelig uheldigt, det der. Så er der kratte med party! Åh, smukke. Åh nej, den faldt ud. Okay, den stopper hurtigt. Nå, jeg synes lige, den faldt ned. Okay. Jeg skal følge min vej. Den er herovre. Er du oppe? Så går jeg så. Den er på herovre. En arm. En nok. Nice. Der er også nogle oppe på toppen af bakken der. Ja, der står nogle der. En med RPG. En nok. Nice. De andre oppe på toppen af bakken der. Det står for mig. Jeg håber, der er lidt oppe. Jeg hætter dig ind i byen, som er sådan. Jeg tog hejgørende igen. Okay, der er en med mig. Ja, jeg har en, der lever. Der er nede. Det er to hos mig. Yes. Den ene nok. Den anden prøver vest ved Saki. Det er en mere. Ja, jeg er fast gjort ramt. Han er nok. Okay, han er venner her. Oh no. Han prøver vest sin mate. Han er low. Lige der. Er der lige? Åh, han var til, så til. Og lige han. Tak. Vil du på fodbøn? Jeg har bare skudt under den der væg. Det er sådan to. Det er ikke det der? Nå, no, da. Ja, nu. No. Ja. Jeg skal være lige, jeg er et godt stykke væk. Ja. Wow. Hvad er det for et dårligt tidspunkt, du vil vide for? Ja, en der lever her med. Ja, der kommer 3 år.